Single tap. Jeg har tre liv. Når jeg bliver tappet på skulderen, det er kun et tap. Bliver tappet på skulderen, er I live igen. Hvis I bliver tappet, jeg er på stedet. Hvis I bliver tappet af en modstander, så er I ude. Når I tager fladet, og I bliver skudt, så står jeg stille med fladet. Ikke noget med at prøve at gemme det. Der er en af jeres teammates, der kan godt tage fladet. Han tapper selvfølgelig, så er jeg også i live, men man kan løbe videre med det. Hvis I får kabrene, jeres egen flag igen, så skal I løbe tilbage med det og stille det. 5, 4, 3, 2, 1. Jeg er stadig omme bag bilerne, Magne. Ja, så synes jeg. Det skinner. Ja. Ja. Mikkel, hvor langt frem er du? Vi går øje på dig. Fucking lucky shot. Der er to mand døde om bag de biler derovre. Hvorfor ikke? Dem lige fra. Dem lige fremme ved siden af Nico. Hvor er Flemming henne? Der er vi høre. Hvor er det? Hvad for en? Ja, der er fem mange sort. Ja. Sort bil og trækasse. Ja. Der sidder også en af den der blå Swift. Ja, der er ikke mere Swift. Han er bag i Swift, men han sidder der stadig. Prøv at skyde under bilen. Hvad siger man? Han rykker sig ned til bagenden nu. Kassen højre. Kassen højre. Ja. Jeg tror, jeg er helt uden. Hvor mange revives er det? Tre. Tre revives? Tre. Jeg synes, vi har dig ind over venstre, Nico. Ind over venstre ned. Over venstre? Ja. Ned. Ej! Fuck, vi kommer. Vi er det, man kalder på røv. Du er bare hård.
så lige klar, her kommer det for os. Så du rykker ikke øje. Det er godt, der fik jeg siddet lige ud i granaten.